Altså, har I nogle favoritfarver? Som I helst maler med? Det var den billige. Jeg troede, at de var røde. Og så bliver den blå og rød, hva? Ja, så bliver den så blød og rød. Men du ved, husk at lige at droppe af, Mathilde. Det er for meget, ikke? Godt. William, du har den. Hvad er det for et ind? Det er der og det der. Karl Johan, det er ikke kun din. Ja, også din. Skal I male billedet af jer selv? Nej, det har vi gjort på den anden. Det har I gjort. Men hvorfor gør det? Jeg laver en tornado. Er det en tornado, det der? Ja. Og den skal have den farve? Okay. Hvad så skal jeres forældre, skal de se, hvor I har malet fanden? Nej. Skal de ikke med en tur på gågaden så? Jo. Nå, okay. Så jeg bor lige dernede, men det er meget flot. Hvor bor du hen, siger du? Jeg bor lige dernede. Så bor du ikke langt herfra, ja? Nej, jeg bor slet ikke langt herfra. Har du været ude og sidde på den her i forvejen? Ja. Og du kender den godt? Ja, jeg kender den rigtig. Og jeg bor på Læserligaden. Hvorfor tror du, den skal males? Fordi den er kedelig. Fordi den er kedelig? Ja. Fordi den er grim. Ej, jeg synes, den er grim, da. Som den er. Den er grim. Nå, den er grim. Nå, okay. Forvej. Men nu bliver den flot. Ja, nu bliver den flot. Okay. Du skal have mere grim. Det har jeg. Er det en regnbue og en sol, du har malet derhen? Okay, det ser godt ud. Og hvad er du i gang med at male der? Noget blot. Noget blot, kan jeg se. Er det vand? Nej. Nå. Silly, pas på, nu kommer der en farve. Jeg ved godt, du kan. Jeg er Nej, jeg hedder Mikkel. Du hedder Mikkel, og så har du malet den der. Den ser da godt ud. Jeg hedder også Mikkel. Hedder du også Mikkel? Ja. Er I så mange Mikkel dernede? Okay. Han er der. Nå, okay, det er Johan. Johan, han har lavet ham der og han der. Og så regnbuen der, den er der. Og jeg har lavet noget af ham der. Han har lavet den der. Okay. Det er ligesom fra søren der. Jeg skal jo lige male mig selv. Det er din halvdel, den der. Alt sammen med din halvdel. Ja. Og husk ikke at røre op. Det var din halvdel. Malte mig, så kan du sidde der. Kasper. Her. Kasper, vi mangler her. Der. Den tog Karoline. Men så er der måske herom. Prøv at se, men. Vi finder en plads. Men hvad med det her? Hvad med den også? Få det helt op! Så har jeg Hemland. Så har jeg tegnet Hemland. Tak, Johan. Jeg skal have mere med det. Det er ikke min mor, det er min far. Jeg har blivet tegnet Hemland. Jeg skal have mere. Nej, jeg skal ikke have en bog. Nu skal I jo passe på, der er jo maling der, hvor I står, skal I lige huske med jeres ben, ikke også? Der sidder jo nogen og maler. Karl-Johan, jeg maler bare. Vælg mig at passe på. Ja. Her, hvor der er meget maling. Ja. Den smukkeste himmel. Simpelthen. I skal huske at lave jer selv. Jeg har det. Det er jo jeg har ikke fået maling på mig endnu. Det har jeg ikke. Jeg kan undvige mig. Undvise min løver! Du
trappe lige noget? Nej. Ja, se. Den kæmpe lille klods.